Ja, der vil lagt en ny video om Futte, den bliver simpelthen nødt til lige at se. Lad os nu bare se Hvad så? Og røvhuller. Mit navn er Dice, og i dag der skal vi snakke lidt om, hvad der sker på tuben for tiden. Og nej, det er sgu ikke meget, der sker, men jeg har leget guldgraver her de sidste par dage og gravet lidt guld frem til jer. Så det bliver sgu lidt en nyhedsvideo igen. Det håber jeg sgu det er i orden. Ellers så må I sgu finde et andet sted at se jeres videoer. Men fuck nu det, den intro der, den spiller ikke sig selv. Men i hvert fald, velkommen tilbage til en helt ny video, hvor vi skal starte med at snakke lidt om den kære Futhans. Og hvad er der nu med Futhans, tænker I nok? Og jo, det skal jeg fortælle jer. Det er sådan, at Futte her, han gav en tur til USA sammen med sin kammerat Runners. Men han orker kraftedeme ikke selv at betale. Og hvad gør man så? Jo, man tigger alle sine YouTube-seere om en masse penge. Og det har jeg så heller ikke så meget imod. Det er lidt det samme som en Twitch donation, in my opinion. Det er mere det faktum, at Futte her, han vælger at gå ud og... Det vil jeg ikke helt sige. Jeg vil sige, den forskel, der er på den video, Futte har lavet, hvor der laver han en video, hvor han decideret siger, at man kan donere. Og ligesom der er et link hernede, og du kan donere det her, og gør alle de der ting, ikke? Ligesom virkelig gør opmærksom på, at man kan donere. Og det ved jeg også, at der er mange streamers, der gør. Men jeg vil ikke sige, at de fleste streamers decideret siger, husk at donere, ej, du kan donere dernede, donation linker lige dernede, jo mindre folk de spørger om en. Hvor Futte decideret laver en video, hvor han forklarer, at man kan donere til hans ferie, basically. Jeg vil sige, der er en lille bitte smule forskel, men ellers, der er nogle streamers, der gør det meget klart, at man kan donere. Og der er lavet stavefejl i hans titel. Satans. Bruge 6.000 kroner på et kamera en måned efter. Det synes jeg sgu, det er lidt dårlig stil. Det må jeg sgu ærligt indrømme. Altså, hvorfor ikke bare bruge de 6.000 på den rejse til USA i stedet for? Så han siger, at de er fri for at betale for ham. Altså, det vil da give mening. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der har det sådan. Men nok om det. Jeg så godt, at han havde købt et eller andet til 6.000. Det har jeg faktisk ikke tænkt på. Det der med, at han har allerede fucking sindssygt udstyr. Altså virkelig top-notch quality. De 6.000 kunne han fandme godt have brugt. Den der skulle måske ikke lige helt gennemtænkt. Der tror jeg lidt, man ikke rigtig tænker sig om. Det ved jeg ikke lige. Derudover så er nomineringerne til guldtuben også blevet skudt i gang. Og det har I sgu nok lagt mærke til, eftersom alle YouTubere, de har lavet en video om det pis. Jeg tror så bare, der er nogen, der har misforstået definitionen af nomineringer og stemmer. For ja, der er sæt mange, der har lavet en video om mine stemmer til guldtub. Og det er jo for helvede ikke endnu. Der går sgu lige et lille stykke tid, før vi kan stemme, folkens. Hvorfor snakker vi om det pis, Dice? Og det skal jeg sige jer. Vi bliver ved Futhans lidt endnu. Den kære Futhans her, han valgte sgu lige at nominere sig selv til guldtub. Har vi årets serie? Jamen, der er jeg jo selv muligvis med her. Jeg har min serie, min kamp mod fedme, som jeg virkelig brænder for. Og lidt egoistisk og selvglad har man vel også lov til at være. Ej, det bliver sgu ikke mere til grin end det. Men nu er Futte også lidt et meme, så det er vel nok fair nok. Altså, som jeg også sagde sidste gang, så synes jeg faktisk, at det er fint nok, at man stemmer på sig selv, som Futte har stemt på sig selv som årets vlogger. Og det synes jeg egentlig er fint nok, fordi Futte gør det pisse godt med hensyn til hans vlogging. Der skal han have den, men hans, videoer omkring hans fedme-ting, nej. Det er ligesom en anden vlog, han har lavet førhen. Der er ikke noget unikt i den serie. Og det er bare det samme, vi har set mange andre steder hen. Ikke at selve budskab, eller whatever you call it, der er i serien, ikke er godt. Men altså, det er bare sådan, vi har set det. Der er ikke noget fedt over det, så det er ikke en serie, hvor man tænker, den fortjener fandme en stemme. Det gør han som vores vlogger, men ikke som serie. Der er altså noget, der er meget federe end det. Der synes jeg virkelig også, den er slem. Men man skulle godt stemme på sig selv, hvis man mener, at man virkelig fortjener den. Men der fortjener han den altså ikke i serien. Det må jeg sgu ærligt indrømme. Hvis man mener, at man virkelig har fortjent det, så må man godt stemme på sig selv. Men den serie der, den har bare ikke fortjent det. Det synes jeg bare ikke. Og jeg synes bare, det er nederen, at man igen... Jeg synes, man skal være med i sådan en der serie-ting. Så skal man lave noget, der er anderledes. Fordi sidste år, der vandt den der fedme, eller hvor hun også taber sig. Som også, det var den første serie, der vandt med det emne, jeg vil sige på den måde. Men lad nu være med at lave en serie, som allerede har vundet, som alligevel også minder så meget om hans andre vlogs, som han lægger ud. Det er bare sådan et... Virkelig, det synes jeg bare. Det ved jeg ikke, om det er bare mig. Så det synes jeg ikke er helt i orden. Men ja, fuck nu det. Lad os gå lidt videre. Spørg Kasper. Han har fået fjernet sin 40.000 sub special af YouTube, fordi den efter sigende skulle bryde YouTube guidelines. Og hvis du ikke kan huske den video, så er det den, hvor han drikker kloakvand. Og ja, det ligner kloakvand, men
Alle med bare lidt mellem ørerne ved sgu da, at det ikke er kloakvand for fanden. Men det var så ikke YouTubes konklusion. Så Kasper han har fået en sanktion på hans kanal, som gør, at han ikke kan livestream. Og det ved jeg godt, det er ikke det Kasper han gør mest i. Men det er sgu stadigvæk lidt skræmmende, at YouTube de kan gå ind og vurdere en satirisk sketch til at være et brud på retningslinjer. Lol. Det synes jeg sgu ikke, det er så fedt. Det må jeg sgu ærligt indrømme. Og så her til sidst, men bestemt ikke mindst, så ved jeg, at den kære Averduden, han er begyndt at lægge nogle videoer op igen. Så der kunne jeg lige hoppe ind, imens jeg er væk. Men i hvert fald, hvis du kunne lide den her video her, ikke også, så synes jeg, du skal tage og give den et like. For hvis du liker, ikke også, så har jeg fået footage til at donere en flybillet til USA til en heldig seer. Kunne det ikke være fucking fedt? Eller i hvert fald, så må I have en skide god dag. Hold nu kæft, mand. Jeg elsker hans slutning. I ain't got no kids yet, but this right here's for practice. I hate to get the seats in the Benz wet, but that's how good your ass is. Make an old man get his glasses, make Wesley pay his taxes, then follow your moves all week on Twitter. Probably make a gay nigga reconsider. You're now rocking with the best, man. Dress game down to the